Så står vi her ved det her nye udsigtstårn, der er lavet herude i Klælund Plantage. Og kigger ud, det er meget flot herinde over. Og så er Martin. Hej hej. Hej hej. Prøv at gå ned, Mathias, så slipper jeg en sten, så kan du se, hvor hurtigt den kommer i jorden, hvor hurtigt den tager.